Hej med dig og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I dag vil jeg gerne vise dig, hvordan man hækler det her smukke, smukke mønster, som på engelsk kaldes the side saddle stitch. Jeg er virkelig vild med det her mønster, fordi det giver et rigtig lækkert og let materiale, som alligevel er ret tæt, så det er rigtig velegnet til smukke tæpper og halsterklæder og meget andet. Mønstret her, det er rimelig enkelt at gå til, og du kan sagtens være med, selvom du er ret ny til hækling. Så lad os bare se at komme i gang. Vi starter med at lave en lykkemaske. Vi former en lykke, tager garnet om bagved, griber fat om lykken og strammer til om næglenålen. Så skal vi lave et antal af luftmasker, der er delt med 4. Så jeg laver i det her tilfælde i alt 20 luftmasker. Jeg slår om garnet og fører igennem lykken på nålen. Og til det her mønster er det rigtig vigtigt, at dine luftmasker ikke bliver alt for stramme. For at starte min første række, så springer jeg de første 3 luftmasker over. 1, 2, 3. Og her i den fjerde, der laver jeg 3 stangmasker. Så jeg slår rundt om mit garn, fører ind i masken, trækker en lykke op, slår mit garn, fører igen 2 lykker, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Og jeg laver 2 mere. Så jeg har i alt 3 stangmasker. Og de første 3 luftmasker, som vi sprang over, de tæller også som en stangmaske. Jeg skal nu springe de næste 3 masker over, så jeg tæller igen 1, 2 og 3. Og her i den fjerde maske, der skal jeg lave en fast maske. Så jeg fører nålen ind i masken, trækker en lykke op, slår rundt om mit garn og fører igennem 2 lykker. Herefter skal jeg lave 3 luftmasker. Så jeg slår om garnet og fører igennem lykken på nålen. 1, 2 og 3 gange. Og herefter der skal jeg lave 3 stangmasker hernede i den samme maske, hvor jeg har min fastmaske. Så jeg laver 1. Og 3 stangmasker. Og igen skal jeg springe 3 masker over. 1, 2, 3. Og her i den fjerde, der laver jeg igen en fast maske. Og igen laver jeg 3 luftmasker. 1, 2 og 3. Og herefter skal jeg igen lave 3 stangmasker hernede i den samme maske, hvor jeg har min fastmaske. Så jeg slår om garnet og laver 3 stangmasker. 1. 2. Og jeg fortsætter på samme måde hele rækken hen. Jeg springer 3 masker over. 1, 2, 3. Laver en fast maske. 3 luftmasker. Og 3 stangmasker ned i den samme maske. Og her til sidst skal jeg meget gerne have 4 masker tilbage. 1, 2, 3, 4. Det passer. Jeg springer de 3 første over. Og her i den allersidste maske, der laver jeg en fast maske. Og således bliver jeg færdig med min allerførste række. Jeg skal nu starte række 2, og det gør jeg ved først at lave 3 luftmasker. 1, 2, 3. Så vender jeg mit arbejde. Og hernede i den allerførste maske, der skal jeg lave 3 stangmasker. En, to og tre. Jeg springer nu de 3 næste masker over, altså de 3 stangmasker, som du kan se her fra den forrige række, og jeg fører nålen direkte ind i det luftmaskehul, som du kan se her. Og her laver jeg en fast maske. Og herefter laver jeg
3 luftmasker. 1, 2 og 3. Og herefter skal jeg lave 3 stangmasker ned i det samme luftmaskehul her, hvor jeg har min fastmaske. Så jeg laver 1. To. Og 3 stangmasker. Og jeg gør igen det samme. Jeg springer de næste 3 stangmasker over. Og jeg laver en fastmaske ned i luftmaskehullet, som du kan se her. Og jeg laver igen 3 luftmasker. Og jeg laver igen 3 stangmasker ned i det samme luftmaskehul. En. To. Tre. Og jeg fortsætter på samme måde hele rækken. Jeg springer de 3 næste masker over. Laver en fastmaske. 3 luftmasker og 3 stangmasker ned i luftmaskehullet. Og her til sidst så springer jeg de næste 3 stangmasker over, og jeg laver en enkelt fastmaske ned i luftmaskehullet. Og jeg laver 3 luftmasker for at starte række 3. Og række 3 laver jeg på nøjagtig samme måde, som jeg har lavet række 2. Jeg laver 3 stangmasker i første maske. Springer 3 masker over. Laver en fast maske. 3 luftmasker. 3 stangmasker ned i luftmaskehullet. Og jeg gentager hele rækken. Og nøjagtigt ligesom før, så laver vi en enkelt fastmaske ned i det allersidste luftmaskehul. Og vi laver 3 luftmasker for at starte næste række. Og jeg kan nu bare fortsætte række efter række, indtil jeg er tilfreds med længden på mit arbejde. Og sådan hækler man altså The Side Saddle Stitch. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du har haft gavn af den her video, og at du kan bruge den til et eller andet spændende projekt. Hvis du har lyst til at se mange flere af den her slags videoer, så husk at abonnere på min kanal, og giv også den her video et like. Vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Hej hej.